Det er jo altid rart at være på den sikre side, og selvom man har alle tingene på en computer, både e-mails og billeder osv., så er det selvfølgelig rart nok også at have en sikkerhedskopi, og det gør man ganske let i Letnet med sådan en lille USB-stik, som det hedder. Og hvis jeg nu sætter min USB-stik i her på computeren, og så klikker hernede på billedet af den her lille backup-diskette, så siger den nu, at den har fundet et USB-drev, altså en USB-stik. Og når jeg heroppe for oven vælger backup, så går den nu i gang med at tage en sikkerhedskopi af de ting, som jeg vælger, at den skal tage en kopi af. Foretrukne, for eksempel som vi lagde ind med DMI på hjemmesiden, kontakter, e-mails, dokumenter har vi også, billeder har vi også, men det gider jeg ikke lige nu. Musikvideo har vi ikke så meget af, så det er ligegyldigt. Så jeg trykker OK nu, og så kan man se her, at nu går den i gang, og den har nu oprettet en backup. Hvis man får brug for at genskabe noget, lad os sige, at vi kommer til at slette vores dokument her med havegrillen. Hvis jeg nu redigerer den og vælger det røde kryds og sletter og tænker, nej, det var ikke lige det dokument, jeg skulle have slettet, så kan jeg gå herned under backup, genskab og OK. Sådan. Og når jeg går tilbage under dokumenter, så ligger den der igen. Backuppen den fungerer sådan, at den kun gemmer de nye ting hver gang. Det vil sige, at hvis du har for eksempel 1000 billeder, så er det ikke sådan, at den skal stå og gemme 1000 billeder hver eneste gang, du tager backup. Den gemmer kun det, der er ændret siden sidst. Det samme, når du skal hente noget ind, hvis du kommer til at slette noget, jamen så nøjes den også med at hente det ind, som der er ændret siden sidst. Så let er det at være på den sikre side med Letnet.